Hej og velkommen til Røvenrapporten. Vi er taget på væbnermesterskabet, og det her det er faktisk mit allerførste væbnermesterskab. Og vi er stadig med vores patrulje, Røvenrapporten, som består af, ja, mig. Så nu skal vi ud og løse en masse fede poster rundt i København. Lige nu, der er vi på Enghaveplads, og lige her bag os, der er en post i gang, som vi ikke kan deltage i, fordi vi kun er en. Så vi tager videre. Følg med. Nu er vi ved VM-ekspressen. Og der står her, velkommen til posten. Her skal I lægge skinnerne, mens toget kører. I har 6 minutter til at nå så mange stationer som muligt. 10 point per station. Rækkefølgen får I af postmandskabet, når posten starter. Der fratrækkes 5 point per gang toget kører ud over skinnerne. Mine tanker er, at budet så ud til at virke, så jeg prøver bare kun at tage budet nu, og så håber jeg på, at det er rigtig dejligt. Starter vi nu. Valentin, til lidt. Åh nej, åh nej, åh nej. Det går allerede galt fra start af. Ej. Det kører væsentligt hurtigere, når man er i det, end det så ud til. Jeg nåede at få den, ikke? Ja, ja, ja. Så nu skal jeg bare derop. Yes. Nu skal det bare gå stærkt. Og gå godt. Ej. Kører jeg udenom den. Hvor skal jeg hen nu? Der. Er den ikke der? Okay, okay, okay. Nu kører det lidt igen, føler jeg. Åh, så er det, jeg bliver stresset. Det er ikke så godt. Oh no. Ej. Nå. Det kan jeg jo ikke. Så må jeg tage 5 minuspoint. Jeg kan ikke køre ud af banen. 5 sekunder. Ah! Okay, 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 okay. Det skal vi nå. Nej! Så. 25 point. Oh. Det var virkelig stressende, men også virkelig sjovt. Ja. Tak, fordi vi måtte lege med. Tak. Det var virkelig sjovt. Virkelig stressende. Vi fik 25 point. Nu skal vi tage videre, og vi skal fra A1 til C2. Så vi tager til Frederiksberg nu. Så lad os komme afsted. Vi er kommet til post 2. Her der skal vi lave klatrescrabble. Så lige om lidt, så skal jeg op og klatre på en klatrevæg. Og så er der en, der guider mig, som har fået et ord. Det skal staves. Og hver af de her klatregreb, de kommer til at være et bogstav. Og så skal jeg ligesom op og røre ved de rigtige bogstaver, så jeg staver ordet. Cecilie fra postmandskabet, hun er så sød, at hun vil guide mig. Så det bliver mega spændende. Lad os bare komme i gang. Den der. Okay. Den over dem der. Den der. Den er ude. Den der ude. Vel 5 lige på. Åh, den er langt væk. Hvor er den? Okay. Det var orange der på midten. Oh no. Okay. Yes. Den her. Yes. Den derovre. Igen. Oh no. Oh snows. Jeg har ikke klatret så meget, så jeg er lidt... Det går mega godt. Så er det den her nede, hvor der er... Hvorfor? Helt dernede. Så den helt til højre. Oh my god, der er langt ned. Ja. Ej, der er bare intet, jeg kan træde på. Den derovre. Yes. Helt derned igen. Let's go. Oh, fedt. Tusind tak for hjælpen. Det var et hård, men virkelig sjov post. Hvor mange point fik jeg? 100. 100? Ja, top point. Jeg har fået top point. 100 point for klatrescrabble. Nu skal vi videre ud og prøve nogle andre poster. Oh no. Stilte post. Vi skal simpelthen på stafet med lange ben her. Der er en forhindringsbane heromme bagved os, hvor der er en masse forskellige ting, man kan komme igennem. Jeg må godt øve inden, så det er måske en meget god idé, at jeg lige får gjort det. Jeg kan overhovedet ikke gå på stylter, tror jeg. Hvor langt ind på banen skal jeg have for at få 1 point? Så skal du bare op til bommen fra den røde kegle. Let's go. Ej,
det går slet ikke. Okay. Okay. Nej! Nå. Ej, det er også fordi, jeg kommer til at løfte mine fødder. Det var et point. Hørte du det? Så er vi done. Du kan godt komme over. Ej, det kan jeg ikke. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg kan ikke løfte dem så højt. Jeg tager imod et point. Jeg har lige hørt rygter om, at man måske kan få 10 point for, at alle på holdet deltager. Og jeg er jo alle på holdet, så det skal jeg lige høre om. Er det rigtigt, at man får 10 point, hvis hele holdet prøver at skylde dig? Ja. Yes, så fik jeg 11 point. Lad os komme videre. Vi har fået sådan nogle dagsopgaver med, som vi kan løse, når vi er i toget og undervejs, hvis der er ventetid inden posterne. Så sådan en vil jeg lige løse nu, mens vi er på vej ud til først. Okay, så skal jeg sætte de her ting ind i den her. Der er i hvert fald en hjerne. E og 1 passer sammen. Så er der et hjerte. Så kan jeg ikke finde noget af resten. Der er noget specielt ved dette atom, og hvis jeg ikke husker helt fejl fra kemitimen, så er det noget med, at man kan se på det periodiske system ud fra, hvor mange protoner der er. Sådan et nummer, den har. Jeg tror, det er lithium, fordi den har 3 protoner. Det grundstof, der har 3 protoner, det er lithium. Så prøver jeg lige at slå kroppens anatomi op. Jeg ved, om jeg på nogen måde kan finde ud af, hvor jeg har sat streger henne. Nå, vi prøver. Så prøver vi lige noget med nogle stjernebilleder nu. Skal jeg så vide noget om stjernebilleder nu? Skal jeg lige prøve at søge på stjernebilleder? Hov, det er her, vi skal af. Så nåede vi ikke mere. Vi ses på posten. Vi er kommet til post B31, og den hedder En rejse til indre ro. Og det handler om, at jeg skal fordybe mig og ind og mærke nærværets kraft. Så lige om lidt, så kommer jeg over og ligger på sådan en tæppe der. Og så skal jeg høre en kropsscanning. Og under den, så må jeg ikke sige en eneste lyd. Og hvis jeg kan være helt stille, så får jeg 10 point. Bagefter så skal jeg svare på 15 spørgsmål. Og for hvert spørgsmål, så får jeg 6 point. Vi har fået lov til at lytte sammen med en anden patrulje, så vi følger lige med dem. Her kan du få lov at finde ro, mærke din krop og finde fornyet energi til at fortsætte resten af din væbnermesterskabsrejse. Tillad dig selv at slappe helt af, og tillad eventuelle spændinger at smelte væk som is under varm sol. Først trådte Sokrates frem, iført sine uundgåelige sandaler. Jeg kender kun én ting, sagde han med sin kloge latter. At jeg intet ved. Pludselig dukkede Descartes op, iført sin karakteristiske sorte kappe og dybe tanker. Cogito, ergo sum, erklærede han. Jeg tænker, altså er jeg, gentog han. Men midt i denne tankevrimle stod Lao Tzu, en vismand fra den fjerne øst. At være i ét med Dao, hviskede han, er at være i ét med alt. Og fra skyggerne trådte Thich Nhat Hanh frem, iført sin orange kappe, hvor filosofi og mindfulness mødtes, var sandheden ikke en destination, men en evig rejse. Nu har vi været igennem den indre ro, kropsscanning, og nu har fået 15 spørgsmål, som der lige skal svares på. Så jeg vil sætte mig her og svare på dem. Det første spørgsmål det er, hvem sagde, jeg kender kun én ting, at jeg intet ved. Ham kan jeg allerede ikke huske, hvad hedder. Så det er en super god start. Hvem sagde Cogito? Ej, jeg kan jo slet ikke huske nogen af de der filosofers navne. Åh, det er ikke godt. Cogito ergo sum. Det var den nummer 2, der sagde det. Okay, jeg prøver lige at tage dem, jeg kan først. Hvilken naturlyd startede og sluttede denne bodyscanner?
Det er bare sikkert havet. Okay, et firebenet dyr til stede. En hund vil nok larme lidt for meget. Er en elefant ikke sådan meget... Okay, den er også lidt larmende. Jeg tænkte bare, den er sådan meget indisk... slap af. Jeg ved overhovedet ikke, om det jeg laver er rigtigt. Mange forskellige fuglelyd var der. Vi gætter på 3. Let's go. Jamen, må vi høre, hvem sagde, at jeg kender kun én ting, at jeg ved intet? Aristoteles. Nå. Tæt på. Han hedder Sokrates. Ah, det er tæt på. Spændingerne, de skal smelte væk som... is i solen. Ja. Hvem sagde cogito ergo sum? Ja, der har jeg skrevet Dao, fordi jeg kunne ikke lige huske, hvad han hed. Var det noget med D? Du får en halv. Han hed Descartes. Hvor mange filosoffer var der? Der var 4. Mm-hmm. Hvor følte du pulsen? I pulsen? Der har jeg skrevet halsen, fordi jeg kan simpelthen ikke huske det. Håndledet. Ja. Hvor kom vismanden fra? Østen. Jeps. Perfekt. At være i et med Dao er? At være i et med verden. Ved du hvad? At være i et med alt. Den er god nok. Hvor førte den filosofiske rejse hen? Så har jeg bare skrevet tilbage i tiden. Her står der et sted mellem tankens nebulaer og bevidsthedens abyss. Ja. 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 Jeg svarer 2 kapper. 2 kapper. Hvor mange fuglelyde var der? 3. Tjek, kan du? Lad dine tanker drive som... skyer. Den er jo en skyer på himlen. Hvis sandheden ikke er en destination, hvad er den så? Noget rigtigt? Nej. En evig rejse. Nå. Filosofferne var fordybet i en evig søgen efter... mening? Heller ikke. Hvilke firedøde dyr var til stede? Ja, og der tænkte jeg bare sådan lidt Indien og sende, og sådan, så har jeg skrevet elefant. Var han ged til stede? Nå. Hvilken naturlyd startede og sluttede denne bodyscan? Ja, og det kunne jeg heller ikke rigtig huske, så jeg skrev havet. Ved du hvad, det er i orden? Det var bølger. Fedt. 66 point har du faktisk på. Fedt. Men mange tak, fordi vi måtte lege med. Det gik ikke så godt. Men vi fik 66 point. 10 af dem var godt nok, fordi jeg kunne være stille. Lad os gå videre. Det er rent gætteri, det her. Altså, jeg aner ikke noget. Yes, man! Yeah! Ej, hvor er det irriterende, at de er vendt forkert. Men der er også forskellige... Nå, der er forskellige flammefarver. Min taktik er prøve på at få 30 point, og så falde ned igen. Imens I venter på, at part 2 kommer, så kan I trykke lige her og se de andre VM-videoer, vi har lagt op. Hej!